mig at fortælle lidt om, hvorfor vi skal takke for det. Men inden da, der vil... Jeg har lige set, at der er også rigtig mange, der stod dernede og... Og fejrer nytår med jer. Kære venner, tusind tak for invitationen. Fejringen af Nevruz er heldigvis. Nevruz 2016. This is my third Nevruz. Frihed er en national kamp, og frihed er en global oplevelse, den form for undertrykkelse, som jeg møder op her i aften for at fejre. Oui, la Democratic Union Party. Det er en fornøjelse endnu en gang at have muligheden for at fejre Nevruz her på Christiansborg. Og i denne her mørke tid, hvor den tyrkiske præsident Erdogan kommer op og tænker på, det er godt, at haver findes, at løgn